Sagde I rigtigt Sandy første gang? Ja, det er helt korrekt, ja. Ikke Sandy, meget men... flat. Sandy. Maj. Ja. Sandy Maj. Som så bliver Sandy Maj. Ja, når du skal ud med det store internationale gennembrud, når du har vundet ja. Kampen. Ja. Ja. Du er kommet ind i branchen gennem Nick og Lars. Det er rigtigt, ja. Hvordan gik det til? Jamen altså, jeg var i praktik hos Lars. Ja. Og så stod han i talentet inden. Så kørte det bare derfra. Okay. Er det sådan en American Dream historie? Altså fra praktikant ja, til superstjerne? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er, den er også god at fortælle. Som der damme til børn og spil. Ja. Det er en fantastisk historie. Du kommer sikkert også til at fortælle det til nogle af de ja, spædere. Det gør jeg nok. Så øv dig rigtig godt på dem. Hvordan er det at have to nummer med i Grand Prix? Det er for først, som man siger, det er meget spændende for os. To sange med i Dansk Grand Prix, det giver en idé om, at vi laver noget fedt musik. Det er altid godt.